gerne dele en idé med jer om at lave fakler ud af dunhammer. Bag mig der ser I en dunhammer, hvor I kan se, frøene er klar til at blive høstet. Der er sikkert mange, der har prøvet at have dem stående derhjemme, fordi det er så flotte, men på et tidspunkt så springer de, og der er frø i hele stuen. Men jeg har eksperimenteret med at lave dem til fakler, og det jeg har gjort indtil videre. I gamle dage, der måtte man dem ind i tjære og så videre. Men jeg har skæret dem simpelthen ned. Så jeg har sådan et godt håndtag her. Og der er rigeligt dunhammer. De sætter masser af frø, så jeg tror ikke, de gør noget. Så er en god stak af dem her. Så skal vi hjem til ovnen. Så kommer vi hjem til ovnen. Og de skal tørres, de her dunhammer. De er alt for fugtige til at brænde i den her tilstand. Og det gør vi i ovnen. Jeg har som hver anden tv-køkken snydt lidt. Og haft nogle dunhammer herinde. Cirka en time, halvanden time. Det kommer så ikke til noget. Ved en 200 grader. Man kan sådan teste en gang imellem, om man synes, de virker tørre nok. Der burde være rimelig stor forskel. I hvert fald vægtmæssigt. De her 3 varer stort set det samme som den her. Så de mister en masse væske, og det er vigtigt, inden vi skal have dem dyppet i stearin. Det er næste punkt. Det foregår uden på terrassen. Herude i haven, der har jeg lavet en lille opstilling, hvor vi har en gryde med vand i. Så er der nogle grillkunder under os for at få vandet til at koge. Og inde i midten har jeg et højt glas med smeltet stearin i. Det var det bedste, jeg lige kunne finde med. Man kunne garanteret finde en høj cylinder i en eller anden form, som er mere egnet. Der er nogle dunhammer, der er lidt for langt til min opstilling her. Men ellers så er det tage sin tørre dunhammer, og så tage den ned i den flydende stearin. Og man kan se, at det begynder at boble. Lige nu flyder den i stearinen, men det bobler lystigt løs. Og det gør den et stykke tid. Og den suger nogle masse stearin. Så kommer der ikke flere bobler, og vores dunhammer har suget en masse flydende stearin. Lad den dryppe lidt af. Og så ellers bare stille den til tørre. Et lille fif kan jeg vise herovre. Det er lige at tage et stykke væge fra stearinlyset, vi har smeltet. Og så lige klister fast på, eller bare sætte fast på siden her. Det hjælper en hel del, når den så skal tænde senere. Så. Grillen den er oversaget af nogle pølser nu. Men vil lige vise jer et sidste lille fif, inden vi tænder faklen i aften. Og det er at tage en bambuspind. Dunhammerens stængel, den bliver sådan lidt skrøbelig, når den har været i ovnen. Men den bambuspind. Og så ellers lige sætte den ned. Så har man en fin fakkel. Så skal vi teste vores fakler. Jeg har en med væg og en uden væg. Og jeg er selv spændt på, hvor nemme de er at tænde med vægen, for det har jeg ikke prøvet endnu. Det er så den uden væg. Og den hernede er med vægen. Der skulle vægen gerne hjælpe til i starten i hvert fald. Faklerne brænder. Min rekord er en halv time. Det er jo afhængig af længden. Man kan sikkert eksperimentere med at føre 2 sammen, så man har en længere fakkel. De giver et rigtig godt lys. En høj flamme. Så god fornøjelse. Jeg glæder mig til at høre, om I får den til at brænde mere end en halv time.